jer til en hånd. Vi er fede. Tak skal jeg. Tak skal jeg. Tak skal jeg. Det næste nummer, vi gerne vil spille, det er et nummer, som jeg en dag skrev. Sådan en af den slags dage, der I ved, hvor verden bare ser ud af helvede til. Jeg havde lige mistet en, jeg holdt meget af. Jeg havde ikke noget sted at bo og ikke nogen penge, og I ved, hvordan det er. Det hele var bare noget lort, ikke? Så sagde jeg til mig selv, Paul for helvede, mand, det kan sgu ikke passe, ikke? Det skal ikke passe, man bare sidder der og skal hænge med næbet. Så kigger ud af vinduet. Verden ser jo fantastisk ud, altså. Fugle, der synger, der er masser af piger derude, der bare venter på en. Bare venter på at blive taget i forskellige stillinger, for eksempel. Så som missionærstilling. 69'er. Sådan noget som bagfra. Ridestilling. Trillebøren. Omvendt Flemming. Tyskerstilling. Oliespansk. Katapulten. To mand frem for en enke. Kramsespektrum.